havde lufthunden, ikke? Og så gik vi derned mod Føtex, du ved, mod Bustami og sådan noget. Så mødte jeg kræfter en bitch, ikke? Men hun står bare der, eller hvad fuck sker der, ikke? Hvad fuck sker der? Så hvad sker der? Så jeg prøver lige en kæft, ikke? Hold lige en kæft, ikke? Det er kraftigt ikke de problemer, ikke? Så slår jeg med en flaske. Fuck, jeg er spritet. Max spritet. Max spritet. Du kan få min fede pik i ansigtet. Skal vi hjem til mig og se en DVD? Vi kan måske tage på Daisy. Ses vi på teknisk. Max spritet. Så slår jeg med en flaske.